YouTube. Jeg hedder Mikkel. OB. Annie. Rask swag. vi vil bare lave en sådan daily vlog her. Daily vlog. Yes. Ja, det vil vi. Vi skider så bare gå frem. Som I kan se, er vi bare pænt flotte alle sammen, altså. Ja, vi er lige på klassefoto. Den kommer fra Kina, Vi mand. vinder. Ja, vi har så været igennem noget klassefoto i dag. Ja. Som I så godt ved. Det ved vi sgu ikke. Ja, det ved vi godt. Det ved vi godt. Vi ved det. Vi ved det ikke. Nu ved I det. Haha, Annie. Og nu er vi på vej hjem til mig. Til alle de sindssyge nørder, der spiller Pokémon Go, hashtag. Hashtag dem. Jeg Ja, har ikke en fucking gå ind, Pokémon. Pokémon! Find det! Pokémon! Pidgey! Stop kameraet! Kan de se det? Nej, de kan ikke se det. Behold den det. De kan ikke se det. Lidt længere op, Annie. Foran den. Der. Første gang. Anden gang. Ja! Pidgey. Første hug med en Great Ball. Pidgey. Jeg har 106. Pikachu. Du skal holde, jeg har en nørder, for jeg spiller ikke lort. Pikachu, din Hallo, jeg fangede den i bussen. Bare gå ind på Google, narderøv. og så skriv hashtag Pokémon. Så kommer der masser til billeder op og alt muligt fedt. Tro mig, det gør det. Og dem, der ikke Og vi har ikke lagt et eneste Hallo, billede ud. dem, der ikke ved, hvad Pokémon er, det går ud Det på. skulle da godt, Mikkel. Slap af. Det skulle da pisse populært. Det kunne godt være. Til dem, der ikke ved det, så er det sådan et spil, hvor du går rundt i en eller anden by eller et eller andet Slagelse for eksempel, og fanger Pokémoner. Så skal du kaste sådan en Pokéball efter dem. Hvis du rammer den, så skal den sige klik 3 gange, som vi så på Annis. Og derefter har du sådan en Pokémon, så står du på stærken og alt muligt shit. Det er mega grineren, for der er også Pokéstops, du går ind til at vinde en ting. Hashtag den her video sponsoreret af Raskgruppen. Haha! Rask. Står der der. Rask af aben. Altså, jeg har hørt noget med... Har I hørt det om den dreng, der er blevet kørt over på grund af hans spillet Pokémon Go? Sådan der falder ud over en grøft. Seriøst, YouTube, I skal virkelig passe på. Ja. I kan risikere jeres liv med det Husk der. det nu. I skal ikke bare gå med jeres fede telefon op i fjeset. Og så gå ud foran en vej, og så bare ikke til at holde øje. Så skal man virkelig holde øje. I skal holde øje på trafikken, jeg mener det. Det er virkelig... Det er virkelig vigtigt. Ja, virkelig vigtigt. Ja, og prøv at høre, hvis det gælder en Charizard på 1000, så hellere få dit liv i behold. Ja, det vil jeg sgu hellere. Nå, Fuck, jeg har ikke flere Pokéballs. Rip Pokémon, det Så det var tak for Pokémon. Ja, okay. det var et YouTube-vlog. Så, nej, Pidgey, farvel. Bye, my lover. Bye, my friend. You have been the one. Det er You rask. have been the one for me. Det er rask. Og nu løber han så. Det er min fucking hund. Du gør helt... Smurt. Sætter mit hår. Ja. Hallo til alle jer, der på vores alder. I begynder at sætte jeres hår på et tidspunkt. Ja. Det gør I altså. De er ligesom alle os andre, ikke? Og vi taler ikke på min vej. Altså, Annie, han gør det ikke hende. Jo, jeg gør. Annie, han er 13, han gør det ikke engang. Vi er kun 12 meget OB. Vi gør det allerede, mand. Men. Jeg kan så ikke lide det, fordi jeg holder den. Nå, jeg tror, det er ved at være slut for den her daily video. Vi holder lige en pause. Vi har lang vej at gå. Så Okay. vi ses, YouTube. Vi ses! Truck the base.